Hej med dig. Jeg hedder Nana, og jeg er formidler herinde i Børnenes Baggård. Kender du ikke nogen nysgerrige børn, der kunne tænke sig at komme og lege med mig her en hel dag i 1890'erne, så meld dem til sommerskole i august. Herinde på værkstedet, der kan du prøve alt det gamle værktøj. Vi skal fodre hønsene, og så skal vi se, om de har lagt nogle æg. Pump vand til vasketøjet. Der skal laves mad på brændekomfuret. Og så skal vi være kreative og lave vores eget legetøj, som man lavede det i gamle dage. Og måske bliver der tid til lidt hyggelæsning inde i sengen. Skriv en sommerhilsen. Vi skal lege tossede gamle lege. Det er kedeligt at spille Ludo alene. Jeg er allerede klædt ud. Nu mangler jeg bare nogen at lege med. Så kom og leg og lær sammen med mig til sommerskole i Børnenes Baggård. Vi ses!